træer jer til at vise de fedeste ting ved Hårby. Hvor overrasket blev I morges, da de kom for Ultranyt? Vi blev rigtig overrasket, for vi havde slet ikke forventet det. Vi har snakket om det meget, men der var også mange andre, der havde sendt breve, så vi troede ikke rigtig, at I kom til vores skole, men det gjorde I så. Ja, først og fremmest blev vi rigtig overrasket også, fordi det havde vi ikke regnet med. Fordi at vores by er også lille og sådan noget, men så kom I, og så er det ikke engang gået i opfyldelse for mig endnu. Eller sådan, kan man sige. Så, nu. Velkommen til Hobbyhallen! Hvordan var det? Det var det fedeste. Det var det, jeg allerhelst ville, og det har helt klart været det sjoveste. Ja, det var også det, jeg allerhelst ville. Det var også det, jeg håbede på rigtig meget. Og det har været rigtig, rigtig hyggeligt. Hvorfor var det lige netop, at I valgte de tre ting ud? Fordi at vi synes, det var nogle gode ting, der sådan lidt repræsenterede vores by. Eller Og hvordan var det at slutte af med at få lidt kage? Det var meget lækkert.